den allerstørste udfordring, at de skal fortsætte en tilpasning fra en økonomi, som er vokset meget, meget stærkt som følge af store investeringer, til økonomi, som mere er båret af hjemlig, endelig efterspørgsel. Det er en omstilling, som har vist sig at være meget smertefuld for økonomier, som kommer med en meget høj investeringsaktivitet. Vi så det med Sovjetunionen i 50'erne og 60'erne. Rigtig svært at omstille sig fra den meget høje investeringsrate til en forbrugsorienteret økonomi. Vi så det i Japan med en meget høj investeringstakt i 70'erne og 80'erne, som de knap nok er kommet ud af og tilpasser til en ny type økonomi fra. Det værste scenarie er nok, at man ikke får lavet reformer. At man fortsætter med en høj grad af investeringsaktivitet i fortsat uproduktive infrastrukturaktiver i boliger, i statsejede virksomheder, der aldrig bliver saneret. Og man skubber et problem foran sig, som bare bliver større og større. Det gode ved den konflikt, der er mellem USA og Kina, er, at de er meget afhængige af hinanden. At også USA vil være hårdt ramt, hvis der sker en dramatisk tilpasning i kinesisk økonomi. Men det er jo ikke sådan, at vi altid tør regne med, at rationaliteten vinder på den korte bane. Og vi er da så lidt nervøse for, at sådan protektivistiske tendenser kan give uro også i forholdet mellem USA og Kina. Og når de to største fyre der i klassen begynder at slås, så kan det godt være, at man lige rykker en lille smule tilbage for at se, hvordan det går, og man ikke selv får nogle øremaskine. Tak. Selv tak.